håber virkelig, at du har en god forklaring til det der. Jeg var bare... Ja, ikke til mig. Men er derinde. Ja. Hvis du virkelig ønsker det her job, så meget som du har skrevet i din ansøgning, så ønsker jeg dig held og lykke. Det er ikke mig, der har bukserne på. Det er dig. Det er vel bukser. Intet er noget som helst andet end det er. Du behøver ikke at putte alting i en boks, baseret ud fra udelukkende de erfaringer, du tidligere har haft med noget andet, du blot visuelt bliver mindet om. Men intet skylder dig at handle ud efter de forventninger, du har til, hvordan det burde agere. Jeg forventer da, at dem, jeg udbetaler en løn, udfører det arbejde, jeg forventer. Men hvad hvis de kunne gøre meget mere? At definere er at begrænse. Det er den grænse, jeg prøver at rense. Fjern ordet. Giv det en chance. Imødekom dine omgivelser. Og gå i trance. Dræb din forventning og indse nuance. For ikke at forstå øjeblikkeligt, har du en meget lav tolerance. Men der er ingen ambulance til dem, der føler sig ude af balance, fordi de ikke fik med en enkelt reference. Ja. Okay. Tak for det. Det er modtaget. Hør her. Hvad vil du sige, hvis en anden en kom ind her til jobsamtale, uden en trøje på, bar mave, og jeg hyrede ham? Hvad vil du så sige? Tillykke? Nej, ikke til ham. Hvad vil du sige til mig? Det ved jeg ikke. Ikke noget. Det er jo ikke mig, der har bukserne på. Altså, hold nu op. Hvis der er nogen, der har bukserne på her, så er det da dig. Er det mig, der har bukserne på? Ja. Du har bukserne på. Du har jo ikke andet end bukser på. Det er vel ikke så svært at forstå. Aha. Okay, ja. Ja, okay. Jeg forstår. Okay. Så lad mig starte sådan her. Vil du helst sælge dig selv, eller glasset med vand? Undskyld, jeg forstår ikke helt, hvad det er, du tror, du prøver på lige nu. Du får lige en sidste chance. Vil du helst sælge dig selv eller vand? Vandet? Så definerer du dig selv i dine omgivelser med sådan en begrænsende definition. Du ved det slet ikke, om det er vand, der er i det her glas. Det kunne da lige så godt være
ved jeg ikke, altså... alt muligt andet. Det kunne lige så godt være alt muligt andet. Aha, okay. Ja. Hvis jeg bare lige skal give dig nogle noter, så jeg kan se. Det første, jeg har skrevet, det er, du må ikke få for meget tunnelsyn på selve salget. Lige nu her, der følger mig bare lidt som bare et nummer i rækken. Det er vigtigt, at du får taget mig med på den her salgsrejse, og altså, det er bare, ja, det hjælper. Ja, tak. Det er fint. Jeg tror lige, jeg kalder på sekretæren. Ja, det tror jeg også. Godt, du kom. Jeg er lige blevet informeret om, at det er mig, der har bukserne på. Nå. Er det rigtigt? Ja, altså det er rigtigt nok. Og med det ansvar og vores snak her selvfølgelig, så tror jeg desværre ikke, at jeg kan tilbyde dig en stilling i denne ansøgningsrunde. Jeg tror, at han er lidt forvirret. Jeg synes, at han virker meget bestemt. Eller hvad? Altså, hvad foregår der? Jeg ved virkelig ikke, hvad det er, der sker lige nu. Og det er helt okay. Du skal bare følge med min sekretær her, og så vil han vise dig vejen ud. Ja, følg du med mig. Vi to, vi skal lige snakke 2 sekunder. Du kan bare blive siddende. Det ved jeg godt kan. Du kan bare sætte den næste ind.